Jeg hedder Margit og er social- og sundhedsassistent her i helhedsplejen i Gribskov Kommune og har været her i 14 år. Nu vil jeg tage med ud på min rute, så I kan se, hvad der sker i dagligdagen. Godmorgen, Hans! Her skal jeg rulle lidt op, så vi kan få morgenlyset ind her. Var det bedre? Ja, det er bedre. Ja, sådan der. Nu har vi taget den første borger og lige tjekket op, om alt er, som det skal være. Og så skal vi så videre til den næste borger, som også er en Parkinson-patient og skal have sin morgenmedicin. Det er vigtigt, at de får dem tidligt. Godmorgen, Anders. Så skal vi op til den tredje borger, og han skal have insulin og sin medicin. Godmorgen, Torbjørn. Godmorgen. Jeg registrerer, at borger får sine piller, hvor mange der skal være. Og lige tjekke, hvor mange enheder han skal have af hans insulinpind. Så. Jeg er rigtig glad for mit arbejde, fordi min hverdag er ikke ens, og der er mange forskellige arbejdsopgaver. Og så har vi et rigtig godt tværfagligt samarbejde med sygeplejerskerne og assistenterne og hjælperne på kryds og tværs. Og så er mine kollegaer dejlige. De er skønne.